Hey, det er Jesper fra Monkey Bar. Vi er her i Brønshøj sammen med min bror. Det er tirsdag. VM fodbold 2010 starter på fredag. Og i den anledning vil vi gerne lave lidt konkurrence på Monkey Bar. Hvis du vil være med i den konkurrence, så skal du gøre som følger. Indsend dit bedste mål, som jeg vil vise lige om lidt. I kan være nogle drenge eller lignende, der filmer at skyde mål, ligesom jeg gør på min bror om lidt. Og så vurderer jeg og min ansatte på Monkey Bar, hvilken video der simpelthen har det bedste mål, indsendt af jer. Og vinderen får en super fed præmie, det siger sig selv. Fuck det, jeg kunne ikke score, men hvis I kan score, og det ser super knaldgodt ud, så smid det op på hjemmesiden, fansiden Monkey Bar Jagtvej på Facebook, og så udtrækker vi sgu en vinder her, når VM er slut. Tre forsøg, ingen mål. Jeg håber, I er lidt bedre end mig. Så vi ses på Monkey Bar Jagtvej, Facebook.